det er Johnny Hansen fra TV2. Jeg vil gerne spørge, om jeg kan få et lille interview med dig. Ja, det må du gerne. Hvor mange venner har du så i det virkelige liv? Altså, jeg har nogle venner fra min klasse, men det er ikke rigtig nogen, jeg snakker så helt meget med. Jeg sidder mest her med mine online venner og spiller computer med dem. Har du så en uddannelse? Nej, altså jeg går ind i min klasse nu, og jeg regner med, når jeg er ude af skolen, så fortsætter jeg med at game. Og jeg regner ikke med, at altså jeg ved ikke, det kan godt være, at jeg kommer ind på noget HG eller sådan noget, måske. Men det er ikke noget, jeg kommer til at tage fuldstændig seriøst. Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg kommer til at spille for meget. Nu hvor du spiller så meget computer, får du så også fulgt med, hvad der sker i skolen og rundt i verden og sådan noget? Jeg følger ikke rigtig med i skolen, nej, det vil jeg faktisk sige. Det gør jeg ikke. Hvad ligger så din gennemsnitlige karakter på? Jamen, min gennemsnitlige karakter, den ligger på, jeg kan ikke engang huske det, jeg mener det er omkring 4, 2, mellem 2 og, er det 3,2 tror jeg. Ja, kan du så omgås sammen med din familie? Ja, det kan jeg godt. De er ikke så glade for, at jeg spiller så meget. Det er de ikke. Men Hvorfor? jamen, de synes simpelthen, at jeg bruger for meget tid, og nogle gange, når jeg spiller meget, så er jeg rigtig koncentreret, så kan jeg godt blive lidt aggressiv nogle gange, når de kommer ind og forstyrrer mig. Jamen, vil det ikke være en bedre idé, hvis du spiller lidt mindre og følger lidt med i skolen? Jamen, det har jeg ikke planer om lige nu. Jeg synes, jeg får en fin løn. Selvfølgelig, der er stor risiko for, at man bliver smidt ud, og så har du altså ikke noget at tjene på, så der er ikke noget at falde tilbage på, hvis du lige pludselig stopper med gaming. Men det er ved at tage så tungt, hvis det er. Jeg skal nok komme videre. Jamen, tak for i dag. Det var hyggeligt at Det snakke var med så dig. let, det var så let. Så nu tror jeg. Ja. Det var så det, vi havde i dag for dagens program fra Bo Vestergaard, 15-årig gamer. Her er jeg, Johnny Hansen, og tak for i dag.